Jamen for mig at se, så er mit link jo det sted, hvor man henter hjælp, hvis man har et spørgsmål, man skal have et svar på, og man ikke lige har en supporter i baghånden. Så kan man gå derind og lede efter et svar, eller få stillet sit spørgsmål, hvis det ikke eksisterer i forvejen, og så håbe, der kommer et svar snart. Hvad tænker du, Marie? Man siger, det er det sted, vi har brugt til sådan ligesom at samle spørgsmål og svar omkring EPJ'et. Så det er samlet et sted. Hvad er fordelen ved at have det samlet et sted? Jamen for mig at se, så er det helt klart det, at man ikke skal ud og søge i manualer og navigationssedler og på den ene hjemmeside eller på et lokalt drev, at man opbygger en vidensbank sammen og kan klikke hinanden på ved at bruge det samme redskab. Og man kan sige, at eftersom at alle spørgsmål og svar kommer ind det samme sted, så vil det jo hurtigt bygge sig op til at blive en massiv vidensbank. Hvad for dyr ville det så være? Det var et godt spørgsmål. Ja, en blæksprutte. En blæksprutte? Ja. Ja. Den har armene ned i alle forskellige afsnit. Ja. Ja. Og farvegrupper. Ja. Så det tænker jeg. Det er et godt bud. Ja. Ja. Så nu har vi fået vores helt egen blæksprutte her på AUH. Ja. Hvis det var en bil, hvad for en bil var det så? En bus. Der er plads til mange spørgsmål. Rigtig mange.